Hej. I dag vil jeg lære jer, hvordan man laver nollie kickflip. Okay. Står sådan her. Se, sådan her. Sådan her. Og så står nollie. Du skal kunne lave en nollie først. Du ved. Og så, når du skal lave en nollie kickflip, du presser til nose ned, og så skubber du den her, skubber, og sådan her. Sådan her. Tæt på. Nu skal jeg lige vise jer det. Fik I med? Så er det. Super. Godt. Jeg prøver lige at sige det en gang til jer. I kører sådan her. Står sådan her, ikke også? Kørende her. Det står jeg. Så gør du. Gå lige lidt længere til, så I kan se mig rundt. Her. Står du her. Sådan, og så plejer du at køre den der vej. Og så står du her. Har du tag, og så har du din fod der på nosen. Og foden sådan cirka ved skruerne. Så gør du sådan her. Og så skubber du nedad med den der fod. Og så sådan lidt til siden sådan. Så det gør sådan der. Ja. De første gange vil du nok komme til at lave en der ser sådan her ud. Men du skal bare øve. Tak fordi I så med.